Altså, Markus, hvad synes du om Warszawa? Jeg synes, det er altså, ude hos os, der er det ikke så charmerende Warszawa, men her er det rigtig pænt, synes jeg. Når du siger ude hos os, hvad mener du så? Hov. Med hotellet. Det er sådan lidt trist ude ved hotellet, men lige herinde i byen, der er der meget pænt. I don't know if we can find bars with music over there. Hvad er det, vi er til? Schumann Parade. Og hvad er det for noget? Det er en pro-europæisk parade. Ja. Hvor at en masse lande kommer og udstiller deres land. Så Markus, hvor har du mødt mennesker fra? Bulgarien, Rumænien, Tyskland, Portugal, Litauen, Letland. Og hvad er du synes om at møde mennesker fra alle mulige lande? Det er spændende. Ja. Hvad har det været det fedeste ved? At man bliver bedre til at snakke engelsk, og man lærer hinandens kultur. Ja. Jeg har mødt en masse forskellige personer fra nogle forskellige lande. Okay. Jeg har så været fra Italien. Og hvad hedder hun? Marianne. Fedt. Og hvordan har I haft det? Vi har haft det rigtig godt. Sådan cirka samme alder og har snakket lidt sammen. Men jeg vil sige, at vi har snakket med andre ældre end mig og fra Rumænien og Bulgarien og sådan. Fedt. Ja. Hvordan har det været sådan at være hernede og møde alle mulige mennesker? Jeg synes, det var en fed oplevelse at snakke med nye mennesker og se en ny kultur herhjemme, men også høre om andre kulturer. Ja. Uden for Danmark og uden for Polen og sådan rundt omkring i Europa. Og kan du ikke fortælle, hvad var det, der skete i går, da du kom op og skulle sige et eller andet til mig? Hvad var det så, du ikke kunne? Hvad var det, du ikke kunne tale? Der var et sprog, du lige pludselig ikke kunne tale. Dansk? Ja. Jeg kan ikke snakke dansk. Jamen altså, hvad sker der? Jamen, jeg vågner op om morgenen, så snakker engelsk med min roommate. Ja. Jeg går ned og spiser morgenmad og snakker engelsk med min roommate og nogle andre veninder. Så kommer jeg og møder Markus og mig, så siger jeg godmorgen, det er sådan lidt nyt, så snakker engelsk igen. Så kommer jeg op på værelset og snakker engelsk, jeg snakker engelsk i dag. Ja. Så, ja. Så. Og kan rap blive du bedre til det? Ja. Fedt.
popular. I have learned that this is what the fuck do you want? And this one? Yeah. I don't care. Yeah, you're good. Det er Lærke og Markus. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal spørge om. Okay, Lærke stiller spørgsmål. Ja, vi var til en parade i dag, og så tænkte jeg bare, at jeg gerne ville høre jeres mening om, hvad synes I egentlig om det? Lærke er blevet læreren, det er hende, der stiller spørgsmål. Jeg er blevet lærer. Åh gud, jeg er blevet en af dem. Hvor herre bevares. Nå, ej undskyld, stille spørgsmålet igen. Okay. Vi klipper bare ikke. Ja. Whatever. Okay, we were... Lærke kan heller ikke... Lærke kan ikke tale dansk mere. So we were... Okay, okay. Sorry. Yeah. No. Sorry. Okay, vi var til den her parade i dag, hvor vi... Vi gik en parade i dag, og så tænkte jeg bare, at jeg gerne ville være sådan jeres mening om, hvad synes I egentlig om det? Ja. Altså, lad mig svare på en anden måde, ikke? Jeg synes, det der var meget anderledes ved at være hernede til sådan noget her i forhold til derhjemme, det er alle de der EU-flag, og folk råber Europa og sådan noget. Det, og deres eget land. Det er bare så fremmed i forhold til derhjemme. Ja. Ikke, hvor man sådan er, altså, om man er glad for eller Europa eller ej, men det er sgu ikke rigtig noget, vi taler om, vel? Så spillede de den europæiske nationalsang. Så kommer vi her fra Danmark, kender ikke teksten, og så er der en masse, der synger med. Ja, ja. Ej, okay, der er også en eller anden EU-parade lige her, hvis vi kommer på. Lidt irriterende lige nu. Men prøv at vi har haft mega godt vejr. Det er derfor, vi er så flotte og solbrændte. Bagsvær-t-shirt. Ja. Ja, vi har jo virkelig repræsenteret her, ikke? Ja. Hvad vil vi vise det, der vi skal hen? Åh ja. Nå ja, Markus, kan du ikke fortælle, hvor vi er på vej hen? Jo, hvis man kan høre mig. Vi er på vej hen til Kultur- og Videnskabspaladset, som er en gave fra Sovjetunionen. Stopper han se en god udsigt ud over Warszawa. Og det er det store tårn, der er. Vi er på vej derhen med vores nye italienske venner. Markus. Ja. Så hvor er det, vi er henne nu? Stadigvæk i den polske lufthavn, Warszawa. Ja. Hvorfor er vi her stadig? Fordi der var en anden siden af mig, der ikke kunne finde ud af at putte sin kuffert ordentligt ind i bagagenholderen, så vi forsinket. Ja. Han smadrede simpelthen bagage, den der bagagebørge, der er sådan over sæderne. Og hvad skete der så, Markus, efter han havde gjort det? Så kom stewardesserne hen til ham og... Har du været med? Super. Jeg sad ved siden af ham. Han fyldte hen over mit sæde, så jeg har det fint med at sidde her. Så vi sidder i lufthavnen, og vi ved ikke, hvornår vi kommer hjem. Fordi en eller anden poskud har smadret. Bagageholderen. Og... Ja. Derhenne. Lærke, hun er her ikke.
Lærke, hun prøver at flygte. Ja, hun prøver sådan, I've had it. Nå. Nu kan vi stadig kigge på vores fly, ja. Ja. Ja, vi har flyet kørt væk. Det er lige blevet kørt væk. Åh, oh, gud. Lærke, hvordan har du det? Med ventetiden? Ja, altså, ja. Eller bare det hele taget? Du bestemmer, hvad du vil svare. Jeg er glad, men jeg er også lidt trist. Og så er jeg også lidt irriteret, tror jeg. Du er simpelthen hele følelsesregistret igennem. Ja. Ja, så tror jeg faktisk også, jeg har det. Ja. Okay. Jeg er lidt trist over, at vi skal hjem, fordi jeg vil faktisk ikke hjem. Og nu må hun gå home. Lærke, hun kan ikke tale dansk mere. Jo jo, men ikke sådan i længere tid i gang. Nej. Altså, jeg har, det er det, der irriterer mig, ikke? Ja. Det er, for eksempel, at vi kunne have sovet længere. Vi kunne have sovet længere, men det, vi havde ikke brug for at stoppe klokken 6. Nej. Nej, det er rigtigt. Ja, ja, sådan kan det gå.